Hej og velkommen til Fieles tarotoplæg for uge 35, 2018. Jeg har trukket tre kort. De ser således ud. Og vi har King of Pentacles. Vi har Queen of Cups. Og vi har Page of Pentacles. Så vi er oppe i noget, der handler om gode værdier. I hvert fald noget i høj kurs. Får jeg lige ind. Vi starter lige med King of Pentacles. Når du bygger dit liv, bør du bygge eller ønske vælge ud fra værdier. Værdierne er dem, du kender til. Det er dem, du måske bliver inspireret ud fra verden af. Fra det, du møder tilfældigt eller ikke tilfældigt. Værdier er noget, du selv kan have skabt noget af, og noget er måske tillært. Så derfor kan værdier være på godt og ondt i dig lige nu og her. Men din rejse går egentlig også ud på at arbejde imod, at dine værdier bliver værdier, der afspejler dig, din sjæl, dit livsformål, dit sind. Altså des mere, at dit liv agerer og ejer følelsen og styrken imod at være på vej imod det, du sejrer bedst i. Der, hvor du står bedst i dig selv. Der, hvor du har mest styrke og ikke mindst rummer en masse kærlighed. Det her, at du bør gå hen, det her, din rejse bør være på vej imod, og også gerne ankomme på et tidspunkt, når du er klar og er udviklet nok, eller har nok indsigt. Kongen her, han har forstået, han er ikke bare konge. Han er ikke bare regent for at regere og bestemme. Han har også nogle værdier i at være konge. Fordi han selv ved, at han, ham her, han ved, han kender sin egen værdi. Han elsker sig selv, han elsker sit indhold, og derfor er kongetitlen ham værdigt. Så det handler også om, at tingene i dit liv skal være værdigt, eller du skal være noget, der er værdigt over for andre måske. Så prøv at arbejde med dig selv, både via dit indre og ydre liv. For der ligger noget om værdier, om at kunne elske. Elske værdien. Hvis du ikke kan elske din egen succes, hvordan skal du så opnå den? Hvis du ikke fortjener den, opnår du den heller ikke. Hvis du ikke søger den, hvis du ikke vælger den, hvis du ikke tager imod den, hvis du ikke tør, så udbliver det. Og hvis du ikke tager den her regentrolle, som du har over dit liv. Du er ikke bare et væsen eller en person, der er sat her på jorden for at bare tage et tilfældigt job, skabe en familie, måske med en partner, du bare har mødt, men det er ej optimal kærlighed. Du har et job, det er ikke optimalt, men du får en god løn måske, eller du får i hvert fald din løn. Det er ikke at være konge over dit eget liv. Det er ikke at berige dit liv med oprigtig sjælskærlighed for dig selv og dit hjerte. Så tiden er til, at du begynder at søge dine værdier. Søge værdierne ud i det ydre liv. Og når du kender dem inde i dig selv, så vil du heller aldrig være i tvivl om, hvad du fortjener. Så det er som om, at i denne rejse bliver sat i gang nu for alvor igen. Men på et højere plan, skal jeg sige. Så har vi Queen of Cups. Hun kigger fremad. Hun kigger virkelig fremad. Hun kigger fremad, og hun står nemlig sted, hvor hun har bragt sig selv i den her situation. Hun har bragt sig selv til toppen. Hun har forenet sig med sit dybeste jeg.
Hun har været på sin sjælerejse. Og egen sjælerejse er det, der er vigtigst først. Så kommer og dukker din sjæls partner op, sjæls venner op, sjæls potentiale for succes op. Det er der, du kan tiltrække det. Du kan godt være på vej i det, men du har helt sikkert ikke opnået værdien i det, eller selve hele succesen på alle planer. Og det er det, hun er forbi og fortæller os igen, at det kræver manifest i os selv. Det kræver, at vi ved det, vi tør det, og vi kan have tillid til det. Vi tør sætte os selv i front. Du skal sætte dig selv i front. Du skal vide, hvilke farver klæder dig bedst, når du går ud og vælger tøj. Hvad er det, der beriger din sjæl? Hvad beriger din følelse, når du ser på dig selv? Du kan godt hygge med dig selv, for du elsker dit eget selskab. Så elsker andre mennesker også dit selskab. Og ligeledes, når du elsker dit eget selskab, så kan du også kræve andre. Så bliver du bedre til at kræve, og hvad det er at sige, hvad det er, du forventer at få igen. Det er jo sådan, det hele hænger sammen. Når du bliver i dig selv manifesteret, opdager nogle ting, så kan du via det ydre liv bedre sætte din valg og ønsker afsted. Så bliver det ligefrem en lethed, en naturlighed, som måske bare kommer i flow. I dag, i morgen, om 3 dage, er du bare løbende hele tiden. Mærker sig, nej, det vil jeg ikke. Ej, det der vil jeg godt lige lave om på, det ønske. Og så videre, og så videre. Så skaber du det her flow, hvor det giver overblik for dig og dit liv. Hvor det bliver berigende på et plan, fordi du balancerer det, og du opnår en harmoni i dig selv i at være i det her flow. Flowet tager aldrig fejl af det flow. Mange taler om flowet, vil mange sikkert sige derude, men det handler om at være i din egen positiv energi, der er på vej fremad. Med god grounding, minus tanker, følelser i bero, i god balance. Det er der, at miraklerne opstår, netop i flowet. Det er der, du kan holde fast, eller det opstår først der, hvor du er i flowet, og flowet kræver, at du står i position til at kunne blive ved med at holde fast. I de gode, positive tanker, følelser og hele eksistensen af at opnå det. Være i det. Det er der, at du kan skabe mirakler for dit liv. Det er der, at du kan opnå mirakler. Der bliver tildelt. Så det handler om, at mirakler er tættere på end aldrig før. Miraklet er det, du ønsker dig. Det er det, du mærker med hjertet. Det er det, din sjæl higer efter. Det kan være små mirakler, som fører dig til det store mirakel. Det kan også være, at nogen er klar til at få et af de store mirakler nu. Hver sjæl har sin gang. Hver sjæl er på hver sin rejse. Hver sin mission. Så derfor er vi aldrig lige i samme sted. Og så får jeg også lige lotusblomsten ind. Så husk at passe på din renhed. Vær ren. Arbejd med din renhed. Via vejrtrækning. Rens dig selv. Energimæssigt. Med lys. Et brusebad. Det kan være, at du bare visualiserer et brusebad mange gange dagligt. Og lige få renset dig, hvis du mærker, der kommer noget forkert energi ind. Det kan du gøre nu. Det kan du bruge altid. Og det er det, der er vigtigt for, at du er i det her flow. Imod det. Og så tager vi også lige det sidste. Det er jo Page of Pentacles. Han står bare her. Han står klar. Men han er ikke travlt. Han ved, tingene kommer, fordi han netop har sin værdi. Han har sin gode ballast i sin egen grounding, men måske også i sit eget fundament, både det indre og det fysiske. Så tag ikke fejl af, at du både skal være stærk indadvendt. Det er også vigtigt, at dit fundament, dine omgivelser,
beriger dig. Du bor det rette sted. Du har de rette møbler, de rette farver. Du har freden, hvis du har brug for det. Eller du har støjen, hvis det er det, at du bliver højnet af midt i København eller Aarhus, eller hvor i store byerne du nu har lyst. Det er det, du skal mærke. Vi er forskellige. Og det er jo det, der gør os interessante og spændende alle sammen. Og jeg føler også, at du står et sted, hvor du skal til at blive mere spændende. Du skal søge mod at være en, ikke en bedre udgave, men en mere spændende udgave. En udgave, der byder ind med mere, en udgave, der gerne vil bevise mere, en udgave, der gerne vil imponere. Altså i positiv forstand, ikke i negativ forstand. Men med ret til at imponere, fordi du har talenter. Fordi du kan noget. Fordi du kan skabe noget. Du kan formidle noget. Du kan dele noget. Og det er tiden også til. Så det ser jo positivt ud. Så det er egentlig et spørgsmål om valg, ønsker, manifest igen. Men også kærligheden indover. Og det er de store konge, dronningen og ham derovre. Hvad hedder han? Han hedder bare Page. Jeg kan godt lide ham. Jeg føler lidt, han er en prins hos mig. Så der er hvilke kategorier. At alle har værdi. Vi har bare måske nogle forskellige titler. Alle kan blive lige store. Alle kan få lige så meget succes. Lige meget, hvad vi kalder os. Eller lige meget, hvem vi er. Eller lige meget, hvad vi arbejder med. Eller hvad det er, vi gør en forskel i. Og det er jo det, der skal ses i denne uge. Vi ses i næste uge. På gensyn.